og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal jeg lave veganske pandekager, fordi vi har et afsnit af Sofies søndagskøkken, og jeg prøver at genoptage den her. Hvor godt det lige bliver, hvor ofte det lige kommer, det ved jeg ikke endnu. Lad os prøve at se, hvor ofte jeg kan få sådan en madvideo op. I dag, der skal vi lave veganske pandekager. Det vil sige, at det er uden mælk, og det er uden æg. Og uden kød og honning selvfølgelig. Jeg synes egentlig bare, vi skal til at komme i gang. Det du skal bruge, det er mel, chia seeds. Den kan man godt undlade, hvis det er noget, man ikke lige har, eller ikke lige gider at købe, gider at bruge. Bagepulver, sukker, solsikkeolie og en plantemælk. Her der bruger jeg den grønne sukkerfri sojadrik fra Naturlig A. Den blå sojadrik med vanilje, den er også rigtig god. Den får det til at smage rigtig lækkert af vanilje, så den kan man også sagtens bruge. Det er faktisk den, jeg vil anbefale at bruge. Jeg har bare ikke lige noget af det herhjemme. Derudover så synes jeg, det er en rigtig god idé at putte vaniljesukker i, hvis det er noget, man lige har. Men hvis det er noget, man ikke lige har, så kan man selvfølgelig lade være med det. Så ser dejen ellers sådan her ud. Det er bare sådan helt normal, ja, pandekagedej. Den er lidt, hvad hedder det, våd i det. Det skal den også være. Så nu kommer det til, at vi skal lave pandekagerne. Vi skal bruge en pande. Jeg synes personligt ikke, at jeg har lyst til at komme fedtstof på. Man kan selvfølgelig godt putte noget solsikkeolie på, eller noget vegetabilsk smør på. Men jeg synes simpelthen bare, så bliver de sådan for fedtet til, at jeg kan lide dem. Så derfor så putter jeg ingenting på. Man skal egentlig bare være mere opmærksom på det, på om de brænder på eller ej, hvis man ikke putter noget som helst på. Men det gør jeg ikke, fordi jeg kan ikke lide, når det er på. Jeg synes, det bliver alt for fedtet. Lad os komme i gang med at lave pandekagerne. Her, og nu er det vist ved at være på tide på, at jeg lige skal smage nogle af dem. Den er brændende varm, så jeg tager lige den nedenunder. Jeg spiser den lige uden noget, sådan, fordi ja. Smager pissegodt, smager fucking meget pandekager. Dejen er sådan dejlig luftig og fyldig, og det smager fucking godt det her. Jeg elsker pandekager virkelig, virkelig, virkelig godt. Jeg elsker pandekager så meget. Med hensyn til, hvad man kan putte på sine pandekager, når de er veganske, man kan putte sukker på. Det er der ikke noget galt i. Marmelade, det er en jordbærmarmelade. Man kan putte alt muligt marmelade på. Jordbær, hembær, aprikos, whatever man lige kan lide. Peanut butter kan man putte på. Det er også virkelig godt, det smager hammer godt, altså. Noget Nutella noget, det her det er sådan noget Nutella-agtig chokoladecreme, lavet på noget soja. Det kan man selvfølgelig putte på. Føtex, de har den her due smørpålæg, som også er helt vegansk, så den kan man selvfølgelig også putte på. Og ellers så er det jo bare at finde, hvad for nogle options man lige kan lide, man gerne vil have på pandekagerne, og ellers så kan man bare tage en klassiske med sukker på, pandekager med sukker på og marmelade. Så der er masser af muligheder der, det skal man slet ikke tænke på. Jeg håber rigtig meget, at I synes, at den her video
video her, den har været spændende. Jeg håber, I har fået noget ud af den og fået mod på at lave nogle veganske pandekager. Så håber jeg rigtig meget, at I vil følge mig på Facebook, Instagram, Snapchat og Twitter. Så håber jeg selvfølgelig også rigtig meget, at I har lyst til at tjekke min webshop ud. Derudover så håber jeg selvfølgelig, at I har nyt at se med i den her video her. Og så håber jeg selvfølgelig allermest, at vi ses i min næste. Hej!